Lad os lige tjekke den her demo. Du kan tro, vi går og hygger. To hårde typer uden hårde typer. Gå en om, det så skal vi krig. Hvem vil vise til mig med det freaks? Der bokser, kan vise eller må bokse beats. Bokse beats, beat noise. Så godt i mit selskab. Det eneste, du skal gøre. I trummer rum, trummer brummer. I rum, rummer, at det rummer for en stund. Jeg ved som pister og laviner. De sidste par timer har jeg vidst, hvad der griner. Sig! Spæs! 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 Yeah! Asbestose! Kan det passe, de er gode til? Slap af og hold fri! Ja da da da! Jeg sagde ja da da da! Jeg har munden fuld af tænder. Guld på sine hænder. Jeg var fuld med mine venner. Du får sukker og spæs! Sugar mama, tror du på, at vi putter og krammer? Tænk dig om, vi bukker hård. Vil du være min sukkermor? Har du hørt om ægte kærlighed? Det må jo være sted.